tre tidligere skivespillere i Silkeborg-truppen. Vi snakker ikke så meget om det. Det er lidt en kamp, ligesom alle andre, tror jeg. Onsdag aften skal Mikkel Kramer, Martin Thomsen og Andreas Albers som møde deres tidligere klub i pokalturneringen. Et opgør, hvor sidstnævnte håber på en sjælden startplads i Peter Sørensens foretrukne 11. Ja, det er lidt ligesom det næste step nu. Nu har man noteret sig, at jeg har lavet 4 mål som indskifter, og det næste bliver så for mig og min udvikling at kunne tage det med på banen og lade det vare i længere tid og komme fra start af sammen med mine andre holdkammerater. Så det er mit næste step, og det glæder jeg mig at kunne bevise. Modstanderne fra Skive ligger PT på en anden plads i første division, hvor holdet har vundet de sidste 3 hjemmekampe. Det er dog ikke noget, som skræmmer den tidligere skibonit. Dengang jeg spillede, der var det en hjemmebane, som til tider kunne være rigtig fin, men også til tider kunne være et sted, hvor man ikke rigtig kunne få sit eget spil i gang. Så hvordan de lige har skabt det fort, de har derhjemme nu med 3 hjemmesejre, jamen det vil jeg lade være uvist, men det er klart et sted, man kan komme og også få sat sit eget spil, og så kan det være svært at komme i gang for hjemmeholdet.